Mm. Helt over sådan. Og så hvor mange skib der er. Ja, det er No der. way. Der er også der. Jo, Og jo derovre. ja, det ser jeg. Men der er også derovre. Men det er også her. Det er virkelig. Bare prøv at give bag med dig. Kan du ikke kigge? Prøv at give bag. Vent. Kan vi ikke gå ned? Det må det blive. Okay. Det må man gerne. Der kommer. Ja. Jeg går lige.